Vi har om enevælden og barokken. Enevælden fortæller om den historiske tid, hvor barokken foregår under enevælden og har fokus på kunsten i denne periode. Enevælden vil sige, at der kun er én, der bestemmer i landet. Enevælden var den styreform, der dominerede i Europa i 1600- og 1700-tallet. Kongerne havde derfor mulighed for at bestemme egenrådigt, dog valgte de fleste at støtte sig op af deres rådgivere. Den blev i første omgang udviklet i Frankrig, hvor solkongen Ludvig Hof i Versailles blev centrum for hele landets politiske, økonomiske og kulturelle liv. Begrundelsen for enevælden var den opfattelse, at herskeren var guddommeligt udvalgt og derfor stod over folket. Herskeren var i sidste ende kun ansvarlig over for Gud. Derfor kaldes denne periode enevælden af Guds nåde. Under Ludvig den 14. blev der også gennemført mange ændringer, som var med til at grundfæste enevælden. I stedet for lejetropper kom der en national hær, hvor bønderne blev indskrevet som soldater. Hæren blev ligeledes stærkt udvidet og direkte underlagt kongemagten. Hofkulturen var særligt kendt under den franske enevælde. Hofetikken var med til at understrege kongens ophøjede og dominerende position. Hver eneste begivenhed foregik under bestemte ritualer, og de tilstedeværende havde bestemte opgaver, som afspejlede, hvor fornemme de var og hvor tæt de var på kongen. Som det ses på globelinen over den ældre enevælden, har vi kongerne, rigsrådet og adelen øverst og bønderne, som ligger lige under dem. I kongens hænder er et stykke papir, som nok symboliserer de love, der blev grundlagt i perioden, som var lige for alle borgere. Kongens tøj ser dyrt ud, og han har en stor krone på, hvilket passer til perioden, da kongerne viste deres magt i form af penge ved at købe dyre ting og ved at bygge store slotte. Man kan se udsigten over København, som er i brand. Danmark og Sverige var i krig mod hinanden på dette tidspunkt, og man kan se soldater på billedet. Soldaterne er svenske og viser, da svenskerne stormede København. Efter krigen mod Sverige endte, gjorde kongen sig selv enevældig, og det ses i form af en engel, som sætter en lukket krone på hovedet af kongen. Barokken. Barokken opstod i Italien, og den har 1600-tallets religiøse, politiske og videnskabelige omvæltninger. Den katolske kirke tog kunsten i brug i kampen mod den protestantiske reform. Senere bredte den sig til Spanien og Amerika og derefter resten af Europa. Barokken er i dag en betegnelse for stilperioden, som dyrkede overdrevne, bizarre og eftertragtede. I 1800-tallet så kunstnere og kritikere ned på barokken, fordi de mente, at kunsten var overlæsset, forskruet og smagsløs. I barokken mente de, at udsmykningen er til for at byde med det ordinære, konventionelle og for afløse. Barokken iscenesætter og forherliger kirkens og den enevældige kongens magt. Kunsten iscenesætter magten gennem pompøse og overdådige værker. Begrebet vanitas bruges inden for malerkunsten om en fremstilling i forbindelse med stille ben, som henviser til livets forfængelighed. Fremstillingerne er præget af symboler på det, man så som livets skrøbeligheder. At sætte ungdom og skønhed over for truende sygdom og død blev kendetegn for barokkunsten. Vanitas-symbolerne består af dødninghoveder, bobler, slukkede stearinlys, blomster eller frugter, der rådner, altså genstande, der er skrøbelige eller døende. Thomas Kingo. Thomas Kingo er den største barokdigter i Danmark. Hans billedsprog er muskuløst og fantasifuldt og siges at gå ud over alle grænser. Ligeledes som barokkens overdrivelser og kontraster i kunst. Kingos digte og mest hans salmer er formet et sprog, som både udtrykker følelser og gør dem troværdige ved at vise deres udspring i konkrete situationer. De er også skrevet, så almindeligt kristne kan forstå dem. Thomas Kingo var som ung en huslærer og præst. Han skrev muntre og sjælfulde elskovsdigte. Kingos poetiske genialitet består i hans dybe sans for barokkens religiøse situation. Han har efterfølgende skrevet digtesamlinger med fædrelandsdigte, kærlighedsdigte og salmer, og mange af hans salmer er skrevet til verdslige melodier, da han gik ind for, at alle skulle kunne have chancen for at kunne synge dem. Lejlighedspoesien løftede Kingo op i et nyt plan, og der kom derfor perspektiv i digte til nye enevældige konger, mindeværds over afdøde og indskrifter i kirker og domhuse. Og hertil der har vi så et tekst- og et billedeksempel.
Det første digt kaldet Hver har sin skæbne, skrevet af den tidligere nævnte barokdigter Thomas Kingo. Barokkens litteratur bar særligt præg af blandt andet antiteser. Dette ses i digtet, da han allerede i første strofe ud af 8 benytter sig af modsætninger, som vis på billedet til højre. En modsætning, som er særligt gældende, deler op i to. Særligt gældende gennem hele digtet af himmel og jord. Da et af barokkens kendetegn var, at verden er delt op i to, den jordiske del og den himmelske, henvender digtet sig direkte til perioden. Det er især himlen, han lægger vægt på. Det sidste vers i hver strofe indeholder ordet himlen. Han formår sig hermed at understrege, at himlen er det bedste ved tilværelsen i livet. Digtet det er overordnet en livsfortælling, hvor at Thomas Kingo går dybere og dybere ind i fortællingen. Selve fortælleren ændrer sig løbende til en jeg-fortæller. Dette gør, at man ender inde i hans helt egen fortælling om ham selv. Effekten af dette er, at han formår at få læseren til at leve sig mere ind i digtet, jo mere man læser. Det at hylde kristendommen, som han gør i digtet, er særligt for perioden. Så digtet af Thomas Kingo bærer altså tydeligt præg af, at det er fra barokken. Livssynet om forskellen mellem himmel og jord. Den tidligere nævnte verden, delt op i to, det jordiske og det himmelske, passer godt til digtet. Det næste eksempel er et maleri kaldet Selvportræt med Vanitas-symboler, malet af maleren David Bailey. På billedet ses en brunhåret mand, familie ham selv, siddende med et portræt i hånden, samt flere bag ham. Bordet er dækket med ting som visne lyserøde roser, et kranje, en kniv samt et slukket stearinlys. Ordet barok stammer fra det italienske barocco, som betyder en uregelmæssig perle og repræsenterer noget smukt, men stadigvæk ujævnt og skarpt. Navnet passer hermed godt til perioden, hvor idealer i kunst, mode samt litteratur i selve livet var præget af selviscenesættelse og pompøsitet. Det ujævne og skarpe afspejler de mindre pæne sider af barokken, som for eksempel det, at Danmark dengang var ramt af pest, og derudover mistede store dele af befolkningen i krige. Barokko stemmer hermed overens med billedet, der viser den mere skæve og ujævne side af perioden. Det ses på billedet, hvordan David Bailey har selviscenesat sig selv ved at male et portræt af ham. Perlerne på bordet kan symbolisere det overdøde liv, mens de visne roser som kraniet kan symbolisere kedsomheden og tomheden. David Baileys maleri beskriver altså barokkens litteratur godt og går i dybden med især selviscenesættelsen.